Hvad fanden er det for noget? Løver, de æder gnuer og zebra. Hvad fanden, de kan jo ikke fange en skid. Det er jo kraftigt, de garanteret overhovedet ikke farligt. Prøv lige at se et lille hegn. Prøv lige at se et lille hegn, man kan næsten komme over det. Det er kraftigt. Du garanterer det. Kom så, tag mig så. Du garanterer overhovedet ikke farligt. Man kan nærmest stikke hænderne igennem, hvis man... Ja, man kan kraftigt, man kan komme ind til her nærmest. Kraftigt med, at det løver, det er store katte. Hvad fanden er det med katte? Jo, katte. Hvis man taber den, så lander de på benene. Det kommer kraftigt med, på hvor hårdt du kaster den. Det er så dumt, det dyr. Det er helt utroligt. Og så spiser de gnuer. Løver spiser gnuer. Hvad fanden er gnu for noget? Kald det dog noget ordentligt. Hvad er det der? For det er tydeligt at se, at de er kunstige. Fuldstændig okay, de er godt lavet. Men det er kraftedeme irriterende at se på. Og det jeg betalt penge for at komme herind. Og ender. Så er der ender inde i en zoologisk have. Hvad fanden det vil komme ind med? Kan så ind. Kraftedeme give dig an. Kraftedeme irriterende at se på, ikke? Og det var da det dummeste dyr, jeg nogensinde har set. Så skal kraftedeme tage den. Kraftedeme irriterende at se på.